Det er bare ham til lige om lidt, så er vi på toppen. Altså, han er jo på toppen. Det er jo bare... Åh, oh, hvor er det? Der er Jeppe Ølgaard! Han er lige her! Hvad så allesammen? Mit navn er Jeppe, og i dag er jeg selvfølgelig sammen med alle de her gutter her. Nej, det er i dag skal vi simpelthen lave tårtrækning med strømmebukser. Jeg mener det. Jeg går lidt rundt nu her, sådan, så I kan se alle drengene bagved mig. Fordi jeg synes, jeg ikke skygger for nogen, ikke også? Men jeg har købt to par strømmebukser her, okay? Og så har jeg bundet dem i en knude lige her. Bang! Så skal jeg have den ene på hovedet. Og så skal, lad os bare sige det, Mads, jeg kommer op imod, have den anden på hovedet, okay? Og så skal vi bare prøve at gå hver sin vej. Og ham, der kommer over med den, har selvfølgelig tabt. Så det gælder om at få den anden over med den. Okay. Og ham, der vinder, ryger videre i turneringen. Det her er nemlig strømpebukse-tovtrækningsturneringen. Vi har en skål her, og vi har skrevet alle vores navne ned i den skål her. Så vi trækker to, og det er de to, der dyster mod hinanden. Og vi skal have fundet en vinder. Hvem tror du, der vinder den her turnering her? Pause den her video lige nu, og så skriv ned i kommentaren dit gæt på, hvem der vinder den her turnering her. Og hvis du er ny her på kanalen, så skynd dig over at subscribe, så du ikke går glip af mine næste videoer. Må jeg gerne trække hende af? Jeg flækker dig, Mads! Okay, Mads, hvem skal mod hinanden? Vi har nok den største svens af os alle sammen, Tobias! Tobias, træk din modstander. Største svens. Det var sjovt, jeg var lige Tobias. Hvem skal du mod, Tobi? Nok den største svens! Ja! Godt, så Tobias og Mads har et lidt specielt forhold, fordi det er Tobias, han er Brøndby-fan, og Mads, han er FCK-fan. Så det er ikke os. Så det tror jeg, vi altid glæder os til. Ja. Er vi klar, drenge? Ja! Okay. 3, 2, 1, nu! Okay, så vi har Mads' navn lige her. Blandt svær, Mads. Du er nu ude af konkurrencen. Okay, træk et navn hver, og det er så de næste, der skal mod hinanden. Det har vi... Drøjer! Drøjer! Hey! Og Benjamin! Oh! Okay. Okay. Tobias' navn er stadig derinde. Okay, gutter. 1, 2, 3, kom! Benjamin vinder! Jeg tabte desværre, fordi Benjamin har en ordentlig tyrenak. Nu finder vi de næste to, der skal kæmpe. Kan vi få en trumvirvel? Elias! Yeah! Elias' modstander er simpelthen... De to tvillinger mod hinanden, de er sammen om den samme kanal, men nu finder vi ud af, hvem der er den stærkeste tvilling. Hvor laver vi penis-trækken, ja? 3, 2, 1, go! Kom nu, kom nu, kom nu! Han er... Ja! Jeg fandt en god kamp. Må jeg være brother love, ikke brother love? Så du skulle bede en ben i hvad? 10 Fordi vi er 7 gutter, det hele så godt ikke op, så jeg skal mod en af taberne. Så Oscar, Mads og Drøjer, snavne er lige her, så trækker du, hvem jeg skal op imod, okay? Okay. Hvem er det? Drøjer! Ja! Okay, nu er det mig og Drøjer, der skal op mod hinanden, og Drøjer han har jo tabt en gang, så jeg tror, det er lidt nemmere for mig. Men gutter, hvem tror I vinder mig eller Drøjer? Drøjer! Jeg har hørt lidt om, at Drøjer, han snyder sgu. Du diske, Drøjer, mand. Du diske, Drøjer. Mine damer og herrer, velkommen til semifinalen. Oh! Yeah! Og
hvem skal op på hinanden? Vi har fire navn tilbage. Drøjer, hvem er den første kamp? Uha, siden I blev disket, så er jeg glad for, at jeg får lov til at gøre noget. Ja, ja, det er... Det er Elias! Wow, okay. Elias, han skal simpelthen mod Benjamin! Jeg er ondt, Elias. Nej. Den første semifinalkamp går simpelthen mod Benjamin og Elias. Drenge, værsgo. 3, 2, 1, nu! Min ryg, den knak bare sådan fire gange. Hvad vil I? Elias' navn. Han tager simpelthen. Elias, du er derude. Så bliver det spændende at se, om der er skør på en anden var. Tobias! Jeppe Ølgaard. Tobi, vi tror, vi skal kæmpe om finalepladsen mod Benjamin. Hvis nogen af jer ved, hvor stor Benjamin han er, ikke også? Der kommer lidt billeder om her. Jeg har ikke lyst til at komme imod Benjamin i finalen, så du må næsten gerne få den, men vi kæmper sgu op alligevel. Og det er også meget godt at sige det her. Ikke gør det derhjemme, det gør rigtig, rigtig ondt i nakken. Og det kan sikkert medføre nogle konsekvenser, men vi er idioter. 3, 2, 1, go! Damer og herrer, velkommen til finalen. I denne turnering har vi haft en hel masse deltagere. Først og fremmest har vi selvfølgelig haft Elias Ole. Tag plads. Dernæst har vi også haft Oscar Hole. Er så lækker, bare... Hun kæft, det fedt her. Derover har vi også haft Drøjer, som kom med på et wildcard. Kom ind, Drøjer. Hvad er det? Så har vi heller ikke. Så har vi også haft... Mads Gottlieb. Ingen ville tro, han tabt, men det gjorde han. Når alt kommer til alt... Åh, oh shit, kan du være der? En værre? Et værre på. Men når alt kommer til alt, så er der to personer, der har klaret sig allerbedst. Det er nemlig finalisterne. Mine damer og herrer, velkommen til finalen. Lad de to finalister, Benjamin og Tobias, komme ind. Vi fandt altså en vinder. Giv den lige op for Benjamin. Hvis du synes, den her video var pissegrineren, så giv den et kæmpe fedt like, det vil jeg sætte super meget pris på. Skriv ned i kommentaren, hvem du gættede på at ville vinde, og om du havde rigtigt gættet på Benjamin ville vinde, eller hvad? Skriv ned i kommentaren, hvem du troede på ville vinde den her konkurrence her. Og hvis du er ny på kanalen, så skynd dig at trykke på subscribe-knappen, for så får du besked om, hvornår jeg laver en ny video. Så gå ned i beskrivelsen, klik på alle drengenes link til deres YouTube-kanaler. Der er link til deres YouTube-kanaler, hvor der er video, hvor vi alle sammen er med i. Så ja, tjek det her ned i beskrivelsen, og vi ses! Yeah!